En højere nydelse præsenteres i samarbejde med Jacobsen. God ost er dyr, og du bør have den fulde oplevelse, når du spiser den. Derfor er det ikke nok bare at være omhyggelig med at spise ostene i den rækkefølge, der er smagsstyre dikterer. Som al anden mad giver ostene nemlig en højere nydelse, hvis de har samspil med det, du drikker til. Blåskimmelost er som regel salte. Hvis du kan dæmme saltsmagen, vil du få mere ud af ostens andre smagsnuancer. Det er svært at gøre med rødvin, det er nemt at gøre med øl. Fyldige søde øltyper som dark lager dæmmer nemlig salten. Faste ostetyper har brug for et modspil, som klarer deres høje fedtindhold, og som giver din smagsløg plads til at ånde. Her vil jeg vælge en lidt mere vinøs øltype som brown ale. Både dark lager og brown ale er gode til at håndtere stærke rødkistoste, men er ostetypen lettere, vil en lys øltype som blond eller hvede give osten et løft. En frugtig gæraroma bringer nemlig ostens fylde frem. Så er der serveret. En højere nydelse blev præsenteret i samarbejde med Jacobsen.